Hej, jeg hedder Søren Dinitsen, og kunne du godt tænke dig at få flere kunder? Det vil du nok gerne. Så det vil jeg i hvert fald gerne, og jeg har fundet en metode til, hvordan jeg kan få flere kunder. Og jeg har kigget lidt i den værktøjskasse, som jeg har fyldt igennem de sidste 11 år som selvstændig. Og har opdaget, at der er specielt et værktøj, som jeg har overset. Det værktøj, som jeg måske vil vurdere som være det mest oversete værktøj, som vi egentlig har i vores værktøjskasse. Og det vil jeg gerne dele med dig, hvad det er for et værktøj. Jeg vil dele med dig, fordi så kan du begynde at få flere kunder. Og vi ved godt, at når vi har flere kunder, så skal vi måske ikke arbejde så meget. Vi når hurtigere i mål. Så der er alle mulige gode grund til at kigge lidt i vores værktøjskasser og se på, hvad er det for nogle værktøjer, vi egentlig har, og hvad er det for nogle, vi skal begynde at aktivere for at få flere kunder. Se, jeg holder et online foredrag, og du kan tilmelde dig på linket her ovenfor, og det er den 13. april kl. 10 om formiddagen. Og skulle du nu ikke have mulighed for at deltage på dagen, så tilmeld dig alligevel, fordi så sender jeg et link til dig bagefter, så du kan se eller gense den igen. Altså min, kan man sige, hemmelighed eller vurdering af, hvad det er det mest oversete værktøj, som du har i din værktøjskasse, så du kan begynde at få flere kunder. Jeg glæder mig til at inspirere dig, tilmelde dig, og til vi ses, så må du have det rigtig, rigtig godt.